Hej alle sammen. Det her spil, det er PlanetSide 2. En MMO shooter. Det der, det er Morten. Og han har en flyvemaskine. Og en eller anden tart kørt ind i ham. Cause why not, it's multiplayer. Kom tilbage lige nu, okay? Fint nok. Men det vi vil sige, det er, at vi meget gerne vil spille med jer. Og den server, vi spiller på, Morten, hvad er det, den hedder? Den hedder Mallory. Mallory. Vi skriver det op i beskrivelsen, eller både i beskrivelsen og op i videoen. Vi spiller for Terran Republic, så I skal gå på Mallory-serveren, og så skal I lave en mand i Terran Republic. Så skal I bagefter det, nu skal I se her, så har vi lavet det, der hedder en outfit, som er en guild. Nu viser den kun lige dem, der er, hvad hedder det, online her. Det er mig og Morten, og Peter og Jeppe. Så skal I kontakte The Crazy Dog eller Morpheus 1, eller Morpheus Gamer 1 hedder han. Jeg kommer til at skrive det hele nede i beskrivelsen, så I kan kontakte os. P. Sultrup og Jeppe Held 2. Jeg skriver op nede i, så skal I sende os en sms. Så sender I os en sms, så sender I os en besked, eller tilføjer os til ven, og så får vi jer ind i guilden. Vi er her. Vi kan også skrive, I skal skrive til os ind over spillet, det gør det nemmest for alle. Og så vil vi meget gerne have os jer med i vores rødgrønne flødegamers guild. Så kan I gå i squad sammen med os og sådan noget, og det bliver episk. Vi ved ikke lige, hvordan man squad chatter over det her endnu, men så kommer vi til at kunne squad chatte over med jer og gå taktisk til værs og sådan noget. Så det bliver nice. Glæder os rigtig meget til at se jer. Skøn jer!